Ude i skoven bor Peter. Peter ved alt om friluftsliv. Vi har derfor samlet 24 af de bedste råd fra os til dig hele december måned. Vi er nået til 16. december. Nalgeneflasken. Den er jo kendt af alle friluftsfolk, men kun få ved, at den kan bruges til ret meget mere end bare at drikke af og bevare havregryn, sukker, kakao. Har man en ren nalgeneflaske, så er der endnu en anvendelsesmulighed, og det er jo selvfølgelig lejrlys, som jo er ret vigtigt. Tag sådan en her, tænd den, og kan man få den til at hænge eller proppe den ned i, jamen så har man altså lys til om aftenen, når man sidder. Det er en ret fed måde at udnytte lyset på, så man får et lidt bredere lys, i stedet for at det er meget fokuseret i sådan en pandelampe. Husk det. Uundværlig nalgene. Her forlader vi Peter, så han kan forberede sig til i morgen, hvor der kommer endnu et råd. Tusind tak, fordi du så med.